goddag. Den her video, den er lidt underlig den her gang. Fordi min lyd, den var åbenbart ikke sat ordentligt til, så I kan ikke høre, hvad jeg siger. Men det handler om, at jeg og DSK, vi har en bande, der hedder Skatel, som I nok ved med den anden video, jeg lavede ud. Vi havde en i banden, som havde et godt øje til politiet. Og nogen sagde, at personen var kærester med en af betjentene, så vi kunne selvfølgelig ikke have en, der havde et godt øje til politiet, og derfor vandt vi at PK hende. Fordi bande og politi, det synes vi ikke hænger sammen, fordi man kan jo ligesom gå og, I ved, gå og sige det til politimanden. Så det fandt vi ud af, det hang simpelthen ikke sammen. Og det er derfor. Se videre. Der kommer musik til, så I kan ikke høre nogen af os. Men det er fordi lyden kvæsses for mig, så det er lidt kedeligt. Så der er musik til. Se med her. Hallo dig, du skal ikke spille smart. Så kommer vi og flækker dig, du skal ikke spille smart. Så kommer vi og flækker dig. For da vi så dig første gang, vidste vi, du bare en latterlig nar. For det er tydeligt at se, du kun er her for at spille smart. Så du må hellere skynde dig hjem, for vi kan også være slemme. Gutterne og mig selv, vi er nemlig dagens helte. Så flicker, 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 flic
så kommer vi og flækker dig.